Her på faldrebet, inden vi slutter helt, Mark, så er der en ting, vi lige skal snakke om, og det er en vis langefinger, som bliver præsenteret i en kamp på Brøndby Stadion, som skabte en del furore på det tidspunkt. Kan du huske det? Ja, jeg tænkte nok, det lige var prikken over yde på det her ellers glimrende snakker og interview, vi har haft indtil nu, Pelle, men sjov nok, du lige skal vende tilbage til den. Jamen, det er rigtigt, den skabte lidt furore på det tidspunkt, og alligevel er det en meget sjov anekdote omkring den. Der er kamp og derby på Brøndby Stadion, og FCK fører 1-0. Og i samtlige, på det tidspunkt, jeg tror, der er spillet 70 minutter, nogle 70 minutter, er jeg blevet svinet til af jer. Og også fair nok, og også med rette, det er jo en del af det, vi snakker om. Der skal være lidt følelser, der skal være noget lir på. Men som sagt, blevet svinet til, og da jeg så udligner, så brænder sikkerne simpelthen over. I ren adrenalin, tror jeg, kigger og alt muligt. Så jeg ryger lige bagud målet, og så giver den der finger der, som der er nævnt og snakket en del om. Og det tror jeg, at det var der ikke rigtig mange FCK-fans, der lige på den måde var glade for efterfølgende. Og nogensinde har helt tilgivet mig, vil jeg sige. Men jeg kan sige, at jeg har ingen problemer med FCK-fans, som er på. Jeg er glad ved de FCK-fans, som er med til at berige ligaen, så respekt for dem. Men det, der så sker, det er jo, at det ender så, tror jeg faktisk, med uafgjort. Man kan sige, at havde det været i dag, så havde det jo endt med både en bøde og en karantæne, eller en karantænedom, sikkert med flere spilledages oversiden, kan man sige. Men i den her kamp, der sker der det, at den bliver flot af, og så ser jeg, at det samme Per Bjerregaard kommer ind på banen og tænker, okay, nu får jeg et ordentligt fur her, fordi det ved jeg godt, det var lige for meget det gode. Så kommer han ind til mig, så tager han med sammen sådan hånden om mig, kigger på mig. Det gør vi simpelthen ikke, siger han. Ej, så altså, sikringen, de brændte sgu lige over, det kogte lige over en gang. Ja, okay, så det skulle så også i orden, også fordi det lige måske er mod dem. Så der var ikke noget med et gult kort, der var ikke nogen karantænedom, og på et eller andet plan, så kunne jeg sgu godt lide lidt den tid der, fordi, som vi to også har snakket om her, det er jo følelser. Fodbold er følelser, og vi alle sammen elsker det spil. Og følelserne er jo med til at hype spillet og gøre det interessant for rigtig mange af os. Og det er jo derfor, vi elsker det. Og der skal være plads til følelser. Vi skal passe på, at vi ikke trækker følelserne ud af spillet. Så en lille pointe er også her, at vi skal måske tænke lidt over i disciplinære udvalg og alt muligt, hvor mange regler, der skal lægges ned over fodbolden, og vi er også med til. Vi skal passe på, at vi ikke dræber fodbolden og den energi og de følelser, som vi alle sammen lever af, som vi elsker at spille.